Katten. Ej, det er en lille puppy på min arm. Ja. Hvor er katten oppe på stolen? Ja, det er, jeg tror nemlig, hun har været til katten. Se, det er katten. Er den anden? Åh, endnu en. Chloe, hallo. Yeah, kom til mig. Yay. Yeah. Så dygtig. Chloe. Og den slider den farligt. Nu. Nu kan jeg det. Hold Chloe. Hvad? Hold Chloe her. Er det en sidepribe? Hvad? Er det en sød? Nå, joho, endnu en puppy. Er du glad for det? Okay. Det er mig, de er klar. En af gangen. Så var den ikke mere spændende, var klog. Ja, og så er det det. Det er du. Jeg er næsten lige så stor på, som Prima. Yeah, så fine hunde, Pien. Ja, nu skal den jo også til at lære dansk. Ja. Ah, så fine hunde, Pien. Så fine hunde. Du skal da ikke kravle på mig. Nej. Vel. Ned og stå på egne ben. Nej, den ser altså mærkeligt ud, den der. Sabeldås der. Sådan en shit, den kender jeg. Ja. Men sabeldås, jeg tror, det er fuldt med brug. Noget af nogle dommer, man skal have for at kunne være din ruske klud i lommen. Yeah.
er der nok legetøj der, siger Ghetto. Så tag det dog. En ældre end dig, det må man altså ikke, du. Ved hun op efter primær? Ja. Og det var det, hun tog hendes ruskeklud. Ja, din lille ruskeklud. Har du fundet dig en lille ruskeklud? Det er det samme netto, som I har givet med jeres netto. Ja, altså, vi har købt mad og sådan en lille kasse. Det gør jeg da. Nej, de får ordentligt køleskab. Hvordan smider dig tøj på en hel? Var det det der, du fandt? Det var det her. Fandt du lige det? Jeg tror, du skal da holde fast. Du skal da holde fast. Tag det her, tag det her. Jamen, jeg holder ikke fast. Ja. De der små, det er kun at prime at gøre det at holde fast. Thank you.
Hej, Knikke. Altså, det var ikke jer. Jeg kan bare lave en lang ind. Ja.